Jamen, Er du ny, eller hvordan? Jamen, jeg er lige tilflyttet til byen. Så skal du sgu da lige lære, hvor alle tingene er henne. Jamen, det kunne godt være, du lige skulle vise mig lidt rundt. Okay. Herinde, der er en hus. Kan du se den hus? Jeg er bygningen til rent eller højre. Ja, det kan vi dem kalde. I hvert fald derinde, ikke? Ja. Og så herinde, der er der også en hus. Ja. Ja, og herinde, der er parkeringsplads og mere hus. Okay. Jeg viser dig bare det mest, det man kan bruge til dig, ikke? Yes. Det er meget venligt af dig. Har du også blevet tilbudt en plads på Cirkus Bandervejs? Nej, jeg er sgu ikke blevet tilbudt noget cirkus. Nej, skal da ikke hele cirkuset for helvede. Jamen, plads eller hvad? Ja. Det er jeg sgu ikke blevet tilbudt, desværre. Du kører æder og sav sus med hurtigt. Den har fandme nogle V8-patter, der kører nu så hurtigt, den her. Det er kun en med 6 arme. Sag med imponerende. Razer, det er ikke ham der havde... der spillede med den her retard-karakter. Nå, så skal du høre her, ikke? Og fandme var du her, Fred, eller fandme var du her. Der ligger noget her, vi skal lige tage ned til jaksen en gang. Hvad er det dig, Pjavn? Jeg har sådan noget værksted eller sådan noget. Jamen, jeg prøver egentlig at finde ud af et arbejde et eller andet sted. Jeg skal tjene nogle penge og bo i et hus. Et hus? Yes. Jamen, ved du hvad, så tror jeg fandme, at Jaks, han er din mand, du går til. Noget er meget flinkt. Det er ikke mig, Genghis. Max har allerede holdt mig en gang, men det var fandme der, hvis vi stille træskåren. Du er blevet holdt? Det lyder en lille antagelses homoseksuelt. Lige to sekunder her, Genghis. Du skal lige. Du er kraftigt nødt til at holde kæft, når jeg snakker telefon. For helvede, Fred. Hvad siger du, Genghis? Men fandt er Fred? Ej, nu stopper du sagde mig! Hvad siger du, Genghis? Jeg er helt tæt for helvede. Lige to sekunder igen. Han bliver ved med jul, han vil sige. Tæt, nu lukker du kraftigt på øjnene. Du kalder mig Fred. Og stikker ild til dig samtidig. Slæber dig rundt nøgen i byen. Efter den bil her. Selv ikke er noget anhænger træk på. Der er sat med kold. Nu holder du kraftigt med kæft, der snakker med Genghis, ikke? Jeg hedder stadig tæt. Ja, det er jeg sat med ligeglad med. Har du noget, du kan skrive på, så får du lige min mobilnummer. Jeg skal lige have købe en mobiltelefon. Jeg kan bare tage den billige model der. Og den koster 5 løg. Er du klar til at skrive en mobilnummer ind? Ja. Jeg har dig i telefonbogen. Okay. Jamen, så ring lige om 5 minutter, eller send lige en sms eller et eller andet. Og jeg skal sgu lige til det her, det er meget vigtigt. Det er et spørgsmål om liv eller dø. Det er i orden. Hvis vi stødte ned på en øde ø, hvis vi kun havde hinanden til den dag, vi skulle dø, så vil jeg blive lykkelig og ikke engang forsøge på at tilkalde hjem eller sejle hjem. Jeg vil ikke engang savne dem. Jeg ved, at vi to kan gå igennem ild og vand. I want it that way. Tell me why ain't nothing but a heartache. Chat, jeg har hørt, den er Danish RP server. Den skulle være fucking lort. Den er fucking god. Jeg har hørt, at Danish RP er fyldt med tabere, der tror, at RP er den virkelige verden. Så de går mere op i, at det skal være seriøst, end det skal være sjovt. Og det gider jeg simpelthen ikke. Danish RP er realistisk. Men jeg skal ikke bruge en realistisk server, så er der gået ud i det virkelige liv. Eliza de Damer. Hej med dig. Jeg troede lige, det var Gunnar, men du ligner ikke Gunnar. Ej, så har han godt nok taget nogle kilo på, mand. Ejo. Altså, jeg, der er noget galt i det. Det må man godt. Mm. Femboy. Det er en trist dag i dag. Du er meget stille. Jamen, jeg står lige og tænker på noget. Okay. Det er bare fordi, du minder mig om Kirsten fra dengang, jeg gik i folkeskole. Jeg hedder altså Anna. Jeg hedder ikke Kirsten, men jeg kendte kun en, der hed Kirsten, tror jeg. Jeg tror, min overbog hed Kirsten og sådan noget. Jeg kan faktisk rigtig godt lide Kirsten. Kirsten er de rigtig søde. Jeg må lige stoppe dig der en gang. Jeg må lige stoppe dig der en gang. Jeg minder sig ikke, at jeg har spurgt. Ja, okay. Ja, okay. Jamen, så er det med mig før. Må jeg få en mere? Må jeg få sådan en? En hvad? Ja, det var fordi, hvad siger du til mig? Rosa sagde lige, du stak mig en spurt, og så spurgte jeg bare, om jeg må få en mere. Anna, er det her ham der, Carl Carlsen ved Svingsen? Hedder du Carl Carlsen? Hvad hedder du? Jeg hedder Ted. Ted? Det er ikke Carl Carlsen, så han skal ikke have metal i munden. Nej. Okay. Hvad snakker vi? Metal i munden? Jo, men det er min veninde, hun døde i går, og så snakker han bare lort om hende. Og så siger han, at han gerne vil gerne give hende en gave. Og hun faldt meget langt ned til splat. Fortjent. Er det rigtigt, fru læge? Er det rigtigt? Jeg må desværre ikke lige få informationer ud, men hvem er det lastbil, der holder der? Det er min lastbil, hvad så? Det er en meget, meget stor lastbil. Kan de måske tænke mig at få den rykket? Det er bare så, jeg ved, at der ikke sker deres lastbil noget, fordi...
Hallo? Meget ældre herre. Hallo? Ja, hvad siger du til mig, unge knight? Du skal fandme ikke kalde mig ung. Jeg kunne muligvis være din ære, det kan jeg nok ikke være din far. Jeg kender du en, der hedder Carl Carl? Carl? Nej, jeg kender sgu ikke nogen Carl Carl. Hvad sker der på det? Ja, jeg ved ikke, hvad fanden der foregår. Hvis du møder en, der hedder Carl Carl, så sig til ham, at muligvis Nitro er ude på at bruge hans brystkasse som bongotrummer. Han sender som rangle til min nyfødte, og hans hjerne som muskelsovs. Sådan noget. Det lyder som om I uvenner. Nej, han skal bare have, han skal have en lille gave. Har din mor lange patter, eller hvad? Ja, det har hun da. Han siger, at hun har nippet som chippetov. Kan vi ikke alle sammen assistere ham med at få flyttet hans lastbil og sæt på ham? Jo, jeg skal lige flytte trucken. Hvad hedder din mor? Jeg skal nok lige assistere ham. Flyt det lort! Så bare lige dreje her. Jeg kan ikke se en skid, I skal lige flytte jer. Hold kæft, mand. Perfekt. Sådan der. Jeg håber ikke, der er nogen, der kommer til skadet. Så det er ikke hans skyld. Jo, han kunne ikke se dig. Hvad fanden sker der for ham? Jeg kræftede med, det var satan. Den her imoran. Ærlig din eller anden fucking spæder. Det er en psykopat, der ikke har noget kørekort. Er det fordi, jeg kigger bare med her? Jeg har da et kørekort, men nu skal da ikke stå på vejen. Det er der, bilen skal være. Utroskab, hvis jeg giver dig et kram. Hvad? Øj! Det er en kompani. Hvad? Øj! Hvad? Hvad? Fucking at køre Rico ned, din svans. Jeg har ikke kørt nogen ned. Det var ham, der stod på vejen. Det er kraftedeme ham, der ridser min truck. Nu må den dæk for helt blodrød, for helvede. Hvis du ikke tør, så går jeg, og så bliver vi jo venner, og så prækker jeg din tær igen. Det kan jeg godt love dig for, Kaj. Hvem er det, Dynamo Foxdies, med det sort hår her? Det er Kaj, og han skal brække sin tær. Vil du hjælpe mig? Det kan være, vi kan bruge din store lastbil. Nej, jeg skal kraftedeme ikke køre så over med nogen lastbil. Kom, Kaj. Undskyld. Kom, Kaj. Jeg giver dig et kram. Gør du det? Jeg giver dig en rigtig dejlig kram. Du har chancen nu for at give mig en kram, Kaj. Jamen, eller så er vi uvenner. Jamen altså, det er bare, jeg vil ikke rigtig meget. Altså, jeg har virkelig lyst, ikke? Giv mig et lille hug. Ja, et lille hug. Slå hende. Et lille hug. Vi skal... Jamen, så kom her, så kom her, altså. Oh, en tank, men ikke et ord til at stomme, jeg har røgt med dig. Okay. Så slår han bare hovedet ned i bilen, mand. Hallo! Ja, hallo, mand. Hvad så, kammerat? Du ringer aldrig tilbage. Nej, for helvede. Jeg skal lige på pilleren også, mand. Du er på piller? Nej, på pilleren. Hør her, jeg har forstået. Jeg har forstået god, meget god danske. Du kommer ikke og siger til mig, at du ikke er på piller. Ja, nu, for helvede, din højrøv, din idiot. Man giver dig sat dig ind. I to sekunder, der er kraftemme. Kender du ham der? Hvad så, Hans Peter Pedersen, mand? Din stjernesykum Pedersen, mand? Kraftemme, du får en punkteret lunge eller noget. Ja, for satan. Hvor er du henne, HB, mand? Din afdanke skiller et krigsgink, mand. Ja, for satan. Nå, jeg skal lige have den her skalle, idiot. Kommer du med, eller hvad er tid? Jamen, jeg kommer nu. Under. Så kom ud. Du skal kraftedeme, du er en kæmpe idiot, mand. Hørt din taxa. Nej, men han er en eller anden bumsefar, der står her. Kraftedeme, kraftedeme. Taxa, skal du have, så kører vi. Taxaføren der, han er fandme det mest creepy, nogensinde har set. Hey, hvad helvede, hvem fanden er det, der ser for? Ja, det er T. T, du skal om bag. Gå om bag med dig, T. Jeg hopper, undskyld. Jeg har skjort godt med. Tak skal du have. Det er VDM. Hvad så, KK? Dit bæløjt suttehoved, mand. Hvad så, mand? Hvad så, mand? Hvad fuck er det her? Ja. Hvad er det sådan noget terapi her? Terapi. Det har jeg godt hørt om, man kan få fra nogle af de der fancy restauranter der. Sådan noget tapas eller sådan noget. Nej, det er det der. Ta-ta! Ja, sådan et stykke rå kø. Vi har ikke nogen kabuka på rylle på bagsædet i dag, ligesom vi har med ham der. Hvad fanden var han her? Kan du huske ham der? Jamen det gider bare ikke lige at forstyrre de jeres samtalt. Kan du huske ham der, Amir der? Ham der ikke lavede den med at ryge vandpipe og spille kalder her? Ja, det kan jeg godt huske, ja. Kraftedeme, mand. Nå. Og når han kommer fra sådan en varm land, så er det klar, så skal man ikke spille for meget, mand. Nej, det er sådan en kulturschok næsten. Ja, det er smart. Nå. Hvad så? Har du fået solgt nogle pølser, eller hvad?
Nej, vi har sgu blevet lukket. Nå, nå. Hvad så? Hvem er Kyler, vi har på bagsædet? Ja, den er T. Ja, det er min navn, det er Ted. Hvad siger du? Ted med to D'er. Han skal da godt, han ikke er udsat, mand. Okay. Ja, det havde da været noget problem, så. Jamen, jeg glemte at grine. Det er mine sager. Nå, hvad så tæt med dobbelt D? Jamen, jeg er lige flyttet til byen her fra Texas, af, så jeg er sådan rimelig nytilkommer. Okay, fra Texas. Texas. Har du nogensinde prøvet at få sådan en pølse i svø, hva? Altså, normalt holder vi jo grillaften hver lørdag og søndag, der hvor jeg kommer fra, jo. Jeg elsker en god omgang grillet mad. Hvad med jer? Hvad? Ser du hockey? Nej, jeg ser sgu kun amerikansk fodbold. Der var kærligt, far, så det sgu bare fodbold. Ser du soccer, så? Så er du sukker? Ser du det? Nej, det er jo ikke et rigtigt sportsgren. Soccer, du lige bil, den her, det er hvor de skyder med bolden på føerne. Jeg skal ikke køre med sådan en som ham der, KK. Hvor har du fundet ham hen? Jeg ved ikke, hvad er det, han til at sige om fodbold? På fodbold? Hvem holder du med? Du skal ikke komme og sige, hvor jeg siger dig. Jeg siger dig, jeg har fandme fået. Jeg har været til bold i dag, ikke også? Så jeg har allerede battet med. Han kan ikke sige sådan noget der om fodbold. Jamen, jeg har fået sådan en... Fodbold er sgu da meget fint. Ja, det var en rigtig god idé, du fik der, faktisk. Jeg er bare ikke så vældig interesseret i det. Jamen, det er jo først sag for helvede, men jeg kan sgu da heller ikke lide pykke, men derfor er der ikke noget galt i at kunne lide det. Nej, jeg synes også, det var lidt en unødvendig kommentar at komme med der. Der var måske lidt underliggende undertoner. Det vil til sagen, hvem holder du med, det skide fodbold? Jamen, jeg sagde ikke bare helvede fodbold! Hvem holder du med, hvis du skurrer med? Men nu skal du vælge en, for ellers så drukner vi din hund. Ja. Jeg har ikke hund. Og tvangsfodrer din kæreste. Så køber jeg en hund til dig, så jeg kan slå den ihjel, så... Det var da vældig... Det er da meget glad for. Jeg tror, Paleto fodbold... Fodboldklub. Nu holder det kraftigt. Sæt væk, se her ind i vognen, og så se ind i kabyss her, og se, du holder med for lever. Hvad holder I med? Jeg er så sur lige nu, jeg er nødt til at stå herude. Hvem holder I med? Jeg har da fået sådan en slå-hjælp-mask. Jeg kan meget vældig mærke det her, det er et oprør mod mig. Det bliver lige pludselig meget personligt. Der er intet med fodbold at gøre det her. Det er intet med fodbold. Du har minus 10 sekunder til at sige, du holder Mellos Santos, ikke også? Ja. Så smager vi da kraftigt med på siden af hovedet. Så hopper jeg så hårdt på dit ankel. Den bliver sådan helt skæv og træls. Jamen min fætter, han spiller sgu da også i Los Santos. Nå, så er det fint nok. Jamen, det... Hvad hedder han? Han hedder Joachim. Er det Joachim Poulsen? Ja, præcis. Hvad er lidt HP? Og nummer har han? Jeg ser ikke fodbold. Hvor har han? Du må sgu da vide, hvis han er din fætter, så ved du sgu da godt, hvad nummeren har. 19. Hvis du siger det forkerte nummer, så smager jeg ved det. Bare det sidste gang. 19. Så ringer jeg fandme til, så ringer jeg til Poulsen, så kan han få lov at smage dig, så. 1-9'eren. Det er fandme musik, der vil noget tæt. Det kan jeg godt sige dig. Det er kraft MFA. Hvad for noget musik hører I dit? 9'eren. 9'eren. Han er sgu da for Aalborg af. Og så hører jeg også den der Lok. Jeg hører også ham Lok der, han er også god. Hvad fanden er det? Hvem er nu Kim Larsen? Det er sgu da ham der... Du ved sgu da godt, hvem Lok er for helvede. Nå, har du øvet på at lave verdens længste førhen? For helvede, HP! Du skal ikke smitte sig på mig, mand! Så er det kraftigt ud i dit smittesvin. Kæft, det var den nemmeste du startede med. Ja, der gør det meget bedre. Du løber som sådan en femhæste. Hold da din kæft til den, så gør det bedre. Så gør det bedre. Er det, skal man bare lave det længste man kan lave? Ja, nej, og det er vigtigt, du får ass. Ja, så tæller det ikke. Ah, det okay. Hvis ikke mere luft tilbage, så tæller det ikke. Det der skal verdensrekorden. Så fyr den ikke. Så kom med den. Så spiller jeg lige snake, men så spil den. Så spil den. Okay, jeg skal lige trække vejret. Du lød da kraft. Du lød som en løbsirene, når det er, at vi kommer ind den 9. april. Det skal da lige være en hul. Jeg er stadigvæk godt nok tilbage!
Hvem fuck er ham der, Calvin Kleine? Skal vi have deres fjert nu? Hallo? Skal vi ikke på stripklub? Jeg har set dig ind i byen et sted. Så den lige på Twitten. Twitten? Ja. Hvad har du set på Twitten? Der er stripklub et sted her i byen. Det er lige herinde, mand. Lige herinde, mand. Der er kællinger allerede udenfor. Kraftig med mand. Hold vel lidt. Det er ham der igen, jeg tror han får... Hallo, der er i skørtet, mand. Yeah. Kan du bare grænse som trykluft, der må få en plov, mand, eller hvad? Ikke begynde at synge det. Det er da helt sikkert. Hvor gammel er du? 22. Det er for gammelt. Det er for alt for gammelt, der jeg kommer fra. Det er perfekt, det her. Du er vant til at bolle med din søster, eller sådan noget. Jamen, det er meget bedre. Så ved man, hvor det kommer fra. Ja, det handler om at holde det i familien. Ja, præcis. Vi er familie. Hvad der galt med mand? Hvem er det, vi har fået? Du kan da knæve noget så grusomt. Jeg er kameramanden, eller jeg er mikrofonmanden. Nå, I træskebolle, det lyder sjovt. Så kan I lave sådan noget med, hvor I... Nej, det er dig, der er en af dem, der står forrest. Jo, der kan I alle tre bolle med hinanden, og så kan jeg filme. Jeg tror faktisk, at hun larmer mig, dreng. Jeg ved ikke, om det er værd. Du går nu kraftigt ud af min bil, og siger det til dig, mand! Så skulle da ikke hoppe ud af karetten, og vi skal til at køre for helvede. Jamen, vi skulle ind ud af bilen, jo. Jeg troede, det var mig, I snakkede om. Ja, det var det også, mand. Pisse ud med dig. Du kraftigt vil gå herfra, mand. De billige møgluger, mand. Tjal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 
Tito, oi, sjololololololololo, sjololololololo. Stop det med fe, mand. Ja, mand, skal vi snart til en Holligan-kamp, eller hvad? Det kommer da godt, det kommer da godt. Og kæft, jeg glemmer aldrig dengang, var det KE, der puttede... Nej, det var det fandme ikke, mand. Hvad fanden var det, der puttede mikrofonerne op i røvhullet, mand? Nej, nu! For helvede, fyr, kan du køre bilt? Det er svært at bruge accenten. For helvede, så svarer du kraftigt. Jamen for helvede, hvad siger de? Det siger mig, jeg står lige og læser på Twitten. Hvad siger de? Fortæl din, mand. Jamen jeg siger, jamen for helvede, jeg har lige opdateret telefonen, den har en Twit-profil. Man kan få for meget ballade, hvis man ser og kigger på Twitter og sådan Twitsen der i venstre. Det kan man godt få ballade for. Nå, okay. Men hvad siger dit? Fanden, hvor kraftigt, men nu har jeg glemt, hvad jeg skulle spørge dig om, fordi du bliver ved med at se ævel om... Jamen det er sgu da der, for dem ikke at spørge med det samme sort. Hallo, kan vi ikke lige holde ind over ved kioskeren? Tæt, kan du ikke lige give mig en vand? Kan du ikke lige lægge ud i for en vand eller et eller andet en soda bag eller sådan noget? Jamen for... Du kan jo ikke få noget at køre bil for, helvede. Men han var jo mørk, jeg kunne ikke se ham, jeg var sort. Nå, Tæt, kan du ikke lige... jeg skulle lige have nogle forfriskninger tilbage i hjælp. Ja, hvad vil du, mand? Ja, så kom, mand! Alright. Du skal hjælpe over. Fucks, man. Sådan, man. Åh, for helvede. Jamen, jeg rammer dig for helvede, nej. Jamen, det var da UL. Fucks, man. Jeg kan ikke ramme noget. Så kan du kraftigt med lægte, man. Sæt dig på, man. Så vil der have noget i. Det gør fandme da ondt, at du lige wapset mig ind der, man. Ja, det beklager. Jeg beklager. Har du købt vand til mig også, Tæt? Ja, jeg skal lige overhæve nogle penge. Jeg kan mærke, at det er svært at holde den her... Lav din stemme om i går, ikke? Skal man det? Jeg gør lige med en gammel so. Jeg tror, at Conny kan bare grænse om en luft. Har du puttet røven ind i maskinen, eller hvad? Er du ved at være klar? Fingerne ud for helvede.
For helvede. Sådan der. Jeg er tilbage nu. Hvad fanden er det for noget? Jeg har lige... Altså, jeg er nødt til at spørge, hvor helvede er du tilbage fra? Jeg skulle bruge kontanter. Altså, skal vi slet ikke snakke om Halyr, som... Jo, Halyr er totalt mærkeligt, mand. Jamen, hvor kommer I fra? Det kan jeg ikke tåle, det der. Du er en allergisk over for lort. Hvor er det nok sang, Jeff? Det er fucking svært, at den er sang. Det var bare noget krøller i halsen, boys. Jeg har noget vand nu.